Her er der vores hop. Det er meget stort. Hvis du kigger efter det, så... Ooh yeah. Okay. Der er Søren. Du ligger i vejen, Søren. Er du klar? Vi er ret gode lige, vi har forladt. Vi har brugt 2 timer på at lave det her lortehop. Så har det fandme også bare virket. 2 timer? Jo, vi har. Kom nu her. Pas på, Søren. Du ligger jo i vejen, dine spasser. Øj! Var det godt af jer? Er det her, da? Er det? Ja. Hvad fanden? Nå. Ja, det er en positiv overraskelse. Var det var det bedste. Her?